I netselskabet N1 leverer vi hver dag strøm til dig og 800.000 andre husstande og virksomheder i Jylland. Det opkræver vi en betaling for, som kaldes tarif. En tarif er den pris, du betaler for at få transporteret strømmen via vores elnet. Den strøm, du bruger, bliver blandt andet produceret af solceller og vindmøller. Når strømmen produceres, bliver den sendt via transformerstationer og kabler hjem til dig. Prisen for at levere strøm afhænger af, hvor mange der bruger strøm på samme tid. Altså, hvor meget vores elnet belastes. Vi har alle vaner i hverdagen, hvor vi oftest bruger meget strøm i perioden 17-21, hvor vi laver aftensmad, oplader elbilen og gør brug af en række andre elektriske apparater. Fremover skal vi nytænke vores forbrug af strøm, så vi udnytter elnettet bedre til gavn for den grønne omstilling af vores samfund. I N1 indfører vi derfor den 1. januar 2024 en ny model for tariffer. Den hedder Tarifmodel 3.0. Den nye model skal motivere dig og alle andre til at bruge strømmen, når der er bedst plads i elnettet. På den måde kan vi give dig billigere tariffer ved ikke at overinvestere i elnettet. Vi inddeler døgnet i 3 tidskategorier. Vi kalder dem lavlast, som er fra kl. 00 til 06, højlast, som er fra 06 til 17, og igen fra 21 til 24, og spidslast, som er fra 17 til 21. I N1 kommer vi ikke til at tjene flere penge. Vi vil i stedet for gerne motivere dig til at flytte dit forbrug, så vi udnytter elnettet bedst muligt. Det kan blive dyrere for dig, hvis ikke du flytter dit forbrug fra spidslastperioden, men omvendt kan du spare penge, hvis du eksempelvis undlader at starte opvaskemaskinen eller lade bilen op i tidsrummet 17 til 21. I N1 er vi åbne for ny energi, og vi er stolte over hver dag at arbejde på at fremtidssikre elnettet, så du har strøm i kontakten nu og i fremtiden. Husk, du kan læse mere om tariffer, priser og vores arbejde på n1.dk.